velkommen til Snyd. Hej og velkommen til Mellis kanal. Jeg går på efterskole, og der er altså nogle typer på efterskolen, og det kan man bare ikke komme udenom. Undskyld, det er mine venner, der står og larmer, men det kan jeg ikke gøre for. Jeg er på efterskole, jeg kan ikke styre, hvad andre de gør. Sorry, så ja. Hashtag sorry, not sorry. Skolen. Hvis det er, I ikke har set mit ansigt før, så hedder jeg Maddie, og jeg er YouTuber her på YouTube. Ja, det er klart, Maddie. Men anyways, jeg laver rigtig meget efterskolevideoer. Det er på efterskole lige i øjeblikket. Om 3 uger er jeg ikke. Det er trist, det gider vi ikke tale om. Men anyways, der er nogle typer på efterskolen, og det kan man ikke komme ud af. Så det skal ikke være nogen, det er ikke rettet mod nogen, men der er bare næsten altid de her 10 typer på efterskolen. Så hvis I skal på efterskole i år, så glæder jeg til at møde de her typer. Der er nogle af dem, der er skide sjove, så er der nogle af dem, der ikke er så sjove. Men sådan er det, og det kan være, at du er også en af typerne selv. You never know. Altså, jeg er også lidt af nogle af typerne, så en god blanding, tænker jeg lidt. Så ja, der er 10 typer, og lad os se de 10 forskellige typer, der er på en efterskole. Woo! Nummer 1. Den, der altid sidder inde på værelset. Der er altid en, der sidder inde på værelset 24/7 og er mega asocial. Og ved du hvad? Respekt til dig, det har du også brug for. Altså det har jeg også brug for. Jeg kan ikke sige, at jeg aldrig er på værelset, fordi det er jeg. Jeg er også en del af på værelset, fordi jeg har brug for den sådan at chille og slappe af. Men nogle gange er det slet. Kan du ikke komme lidt ud og være sammen med alle os andre? Det er meningen til en efterskole, man skal sammen. Men ved du hvad? Sådan er det bare. Der er nogen, der er altid inde på værelset 24/7 og ikke er rigtig så meget med til aktiviteter. Så jeg dømmer jer ikke. Jeg dømmer ikke dem, der er. Men jeg er for sådan en type efterskolen. Hej. Hey. Tænk på at blive med i Brugsen. Nej, jeg springer over, så lige lavet noget. Okay, vi ses senere. Yeah. Men jo, det kan vi godt. Hey Maria, jeg tænkte på, om du måske havde lyst til at tage med og spille rundbold senere. Jeg sidder i sådan lidt. Okay. Nummer 2, den der går alt for meget op i tingene. Og det er ikke kun lektier, jeg mener sådan i alt. Der er altid nogen, der går op i noget en lille bitte smule for meget. Og hvis det, altså det kan sagtens være lektier, det siger jeg ikke noget om. Men det kan også være sådan nogle aktiviteter, som er faktisk måske lidt ligegyldige på efterskolen. Og det kan også, altså der er også nogle ting, hvor man bare sådan, ja, det er godt, du tager initiativ, og det er godt, du går rigtig meget op i tingene. Men også på nogle gange, hvor man er lidt rolig. Jeg skal den der på til sidste skoledag. Det ved jeg bare slet ikke, det har jeg slet ikke tænkt på. Jeg kunne være, jeg ved ikke, hvad med, nej, det duer heller ikke. Hvad kunne jeg være? Jo, nu har jeg, nej. Jeg tror bare, at tage solbriller på. Det er jo ikke meningen. Du ville sgu da være pissegod som Amalie. Du har langt, lyst hår, og du er ikke så høj, og ja. Jeg synes, det kan kraftigt ikke mene det der. Nummer 3. De forelskede, og dem her der er der altid, okay, det er på en efterskole, der vil altid være nogle kærestepar. Men det her, det er en undtagelse. Det her, det er nogen, som flytter, og som gør alt det, som kærester gør. Men de siger, de ikke er kærester. De er sådan lidt, nej, vi er ikke kærester, og det. Og man bare sådan, ja, nej, right, det er I. Så det er der altid, og så kan det være lige pludselig om en uge, så er de kærester. Eller 2 uger, eller et eller andet. Men det er der altid på efterskolen. Hey, Dave, må jeg godt låne dig et kort cigaret, Okay. Jamen Dave, hvad fuck sker der? Er I noget? Nej, der er det ikke. Ja, så siger vi det, Dave. Det har vi seriøst ikke. Det har vi ikke. Nummer 4. Den, som altid laver lektionen til sidst. Og jeg vil ikke blame jer, fordi jeg forstår det sgu godt, at man bare ikke gider at lave sine lektier, og så laver man det sidste øjeblik. Men personligt, jeg synes det er dumt, men det er også bare mig. Jeg elsker at være i god tid, så det er jo, jeg er præcis det modsatte af det. Men der er den type, og det er der altid på en efterskole. Og det er bare sådan, de laver de eksamener, eller bare et hisset lektie, de laver det i sidste øjeblik. Og så enten så er de skide gode, så får de 12, eller så er de bare får de 4 eller 7, det er ikke fordi det ikke er godt, fordi det er også godt, fordi det plejer jeg altid at få, ikke? Så det er okay, det er ikke det. Men så laver man det sidste øjeblik, og så præsterer man ikke så meget, som man kunne have gjort. Men der er altid den her type, og man tænker bare altid, du har en aflevering for til i morgen. Du går i gang klokken 11 om aftenen, og op til klokken 3-4 for at lave det færdigt. Like, what? Det forstår jeg ikke personligt. Men ja. Hey mand. Er du klar til din engelske eksamen i morgen, mand? Jeg er ikke rigtig. Det er da en god idé, du begynder.
Ja, jeg laver noget sikkert. Ja, og så har vi så dansk på mandag, men jeg magter ikke. Og så beder du komme videre i din opgave. Ja, jeg går ikke i gang nu. Det er nok det bedste, men jeg går i seng. Færdig. Nummer 5. Det er dem, som alle synes er lækre. Og det kan være en, det kan være to, det kan være pige og dreng. Det er fuldstændig lige meget. Der er bare altid nogen, også fordi når man er så mange på efterskole, så er det klart, at der vil altid være en eller to, hvor alle bare sådan, de er lækre. Men der er altid nogen, hvor man bare sådan tænker, alle pigerne eller alle drengene synes, at den person er pæn. Og det behøver ikke at være noget personlighed, bare de er pæne. Altså sådan, alle synes, de er lækre, og de er pæne. Så ja, det er det altid. Ej, tøser. Er der ikke nogen fra skolen, jeg synes er pissehurtigt? Det ved jeg altså ikke rigtigt. Simon er okay. True. Jeg synes bare, jeg skulle gå for et. Han er så vild med Han er så vild. At de er skarpt pænt hot. Ej, ja, det er så rigtig fucking hot. Han har virkelig pæne øjne. Men hvad med Mathias? Ja, det har jeg fandme aldrig lagt mærke til. Skulle da rigtigt nok. Nummer 6. Den, som altid har makeup på. Du ser aldrig personen uden makeup på. Og hvis du gør, så er det så sjældent, så tænker man lidt, okay, det var en anden person. Ej, men seriøst, der er nogen, som man bare næsten, altså den går ud med makeup hver eneste dag, og det gør, og man tænker bare om morgenen, hvordan vil det kunne, at hver eneste morgen spille sig selv op og stå? Det er for det første hårdt, men så også at lægge makeup. Like, I don't really get that, man, but you do you, boo. Jeg synes også, det er fedt at lægge makeup selv, så jeg siger ikke noget, men altså sådan om morgenen klokken 7 og lægge full face, nej. Hvad laver du, Maddie? Jamen, jeg lægger makeup. Er du ikke syg? Jo, men jeg vil jo gerne se pæn ud. Okay. Nummer 7. Den der altid laver natterand, og ja, der er sådan nogle typer, og det er nogle gange lidt irriterende, og så nogle gange, så når man sidder her og prøver at sove, så kan man bare høre de der personer, der bare larmer, og man tænker bare, nej, no thank you. Men ja, det kan man ikke rigtig gøre noget ved. Man kan jo selvfølgelig sige, vi bliver stoppet. Men anyways, der er altså nogen, der laver natterand, og natterand kan være skide hyggeligt, ikke fordi jeg opfordrer, og jeg har også selv kun gjort det en gang, så det er ikke fordi, at jeg er mester overhovedet på nogle punkter. Men altså, det kan være meget hyggeligt, det er ikke det. Men der er altså nogle typer, og det er sgu lidt irriterende, når man selv godt vil sove. Nogle gange så er bare den her, hvor man tænker, okay, jeg skal op til eksamen i morgen, vil du ikke være sød og lade stille? Ja, tak. Altså, det er det altid. Maddie, vi er nødt til at lave den her. Maddie, vil du ikke nok med? Jeg tror gerne, du vil med ud. Maddie. Ja, skrid. Maddie. Ja, klokken er 3. Maddie. Nummer 8. Musiktypen. Nu vil jeg bare lige sige, at jeg går på musik efterskole, så alle er musiktyper. Men hvis du bare går på en idræts efterskole, eller en normal efterskole, eller en kristen efterskole, whatever man, så er der bare altid en, der spiller musik. Og for det meste er det en dreng eller pige, for det meste er det en dreng, som bare sådan, ja, virkelig føler den. Og det er ikke fordi, jeg siger, at det er sådan hver gang, men i hvert fald for nogen. Okay, jeg prøver ikke at dømme. Jeg siger bare, at der er bare nogle typer, som er sådan. Og sådan er det for det meste på en efterskole. Prøv at følge med, men jeg er så svær at gennemskue. Jeg vil ikke sidde på en bag, ligesom andre. Den der typen skriver til mig, er du lige, der kan sige, at han ikke har sovet i et år. Men det passer ikke, snartet med hans mor i går. Nummer 9. Den her person, man ser dem aldrig i andet end nattøj og gå med te og kaffe i hånden. Te eller kaffe, what doesn't even matter. Og kakao for den sags skyld. Men man ser dem altid i nattøj og te og kaffe. Og ved du hvad? Jeg blamer dem ikke. Jeg blamer dem overhovedet ikke. Jeg vil nok sige, at jeg er en af de personer. Jeg gør det ikke hver dag, men for eksempel lige nu går jeg i sådan en meget løs efterskoletrøje og bare nogle casual bukser. Og nogle gange, så går jeg ikke engang med casual bukser, så går jeg bare med min nattøj. Altså, så jeg blamer dem overhovedet ikke. Det er så rart. Men sådan nogle typer er der bare, og who can blame them altså. Og nummer 10. Den person, som altid skal låne penge, eller et eller andet den stil, og nogle af de personer, som er der, de giver aldrig penge tilbage. Så man bare sådan lidt, hey, du kan skylde mig lige 20 kroner. Men selvfølgelig tænker man lidt, 20 kroner, det er ikke voldsomt med det.
nej. Men så spørger de igen om en 50'er, og så igen, og så vil det være mange penge. Og som slet, nej bro, nej. Så, men sådan en type er der altid, og det kan være til forskellige ting. Det kan være til at købe slik, og det kan være til at købe, I don't even know. Men en hel masse ting, så den type er der altid også på en efterskole. Isa, kan jeg låne nogle penge? Til hvad? Jamen, jeg vil gerne i brugerbetaling. Tak, Isa! Du skylder mig 25 kroner. Ja! Så, der går igennem de 10 forskellige personer, der er på en efterskole. Og igen, det er ikke rettet mod nogen som helst. Jeg siger bare, at der plejer altid at være sådan nogle her typer. Og jeg kan selvfølgelig ikke sige, at hvis det er, at du starter på en efterskole, og der er lige præcis, men det plejer der bare at være, okay? Og nu har jeg jo selvfølgelig også gået på efterskole kun 1 år. Men jeg har spurgt mine venner, og sådan nogle andre, der går på en anden efterskole, og de er sådan, ja, true that, ikke? Og nogle her også, de er sådan lidt, ja, that's true. Så der er bare mange, der har det på samme måde, at der er altid de her typer på efterskolen. Så, og måske bliver du en af typerne, hvis du skal gå i år. Det bliver spændende at se, hva'? Men ja, hvis I godt vil have sådan nogle her sketches igen, eller noget af den stil med efterskole, eller bare det hele taget, så husk at sige til. Og ja, der er ikke mere at sige. Vi ses bare med næste video. Hej hej!